Du har jo svært ved at forestille dig et moderne samfund uden beton. Den første cement, som romerne opfandt, var baseret på vulkansk aske. Fordi man har jo tæt på Rom, der har du Vesuv, ikke? Og der er en masse aske, som har den egenskab, at når man blander det med kalk, brændkalk, så bliver det til cement. Og det var sådan, at romerne, deres største bidrag til verdensarkitekturen, det var nok, at de opfandt beton, eller ikke opfandt beton, de var rigtig dygtige til at lave det. Og nogle af de bygninger, som står flottest i dag fra antikken, de er lavet beton. Colosseum står på et fundament af beton, og den her Pantheon med det store kuppel, som man kan se i Rom, den dag i dag, der ser helt ny ud, den er faktisk lavet af beton, 2000 år gammel. Det, I ser her, det er jo et stykke industrihistorie, fordi den her ovn blev lavet i 1934, og dengang verdens største cementovn. Og I kan jo se, at når I ser på de der kugler, der sidder på ovnen, det er nitter, fordi dengang kunne man ikke svejse den. Så den er altså nittet sammen, men den fungerer den dag i dag. Einstein i sin tid havde påstået, at beton det var alt for indviklet for ham at arbejde med, så derfor så vil han hellere arbejde med relativitetsteori og sådan den stil der. Og det er en historie, der er ikke helt forkert historie, det ved jeg i hvert fald. Og fordi det er så indviklet, så før i tiden, der havde meget svært ved at studere det der. Der måtte man lave, når man skulle lave en ny udvikling, jamen så måtte du måske lave nogle udstøbninger, og så lave nogle afprøvninger, der var mange, mange år for at sikre sig, at det kunne holde. Men i dag er det jo noget helt andet, fordi for det første, og det er gennem nanoteknologien, der har vi jo fået nogle redskaber, der gør, at du kan studere de her strukturer helt ned på den der enormt lille skala. Og samtidig har du også fået nogle computer, der simpelthen kan lave nogle beregninger på basis af de observationer, du får, så du simpelthen kan forudsige de her meget komplicerede egenskaber. Altså, det kan man sige, når man har en vulkan, ikke? Altså, det er jo varmt. Så det er klart, ikke? Der går en helt energi til det. Og der er også nogle kemiske processer i selve kridten, hvor der kommer CO2 ud af. Så der kommer noget CO2-udledning, og der er et energiforbrug, og det er noget af det, vi gerne vil gøre noget ved. Altså løbende vil man se, at vi reducerer vores CO2-emission for cementproduktionen. Så jeg tror både, at vi vil se en udvikling af materialet som sådan, og vi vil se en udvikling af den her proces, der gør, at vi altså kan lave nye materialer og mere energivenlige materialer. Jamen, altså, du har jo svært ved at forestille dig et moderne samfund uden beton. Hvis du ser på verdensplan, så kan man jo se lande som Kina i dag. De har jo en enorm vækst i cementforbruget. Og det ser man sikkert også andre steder. Og egentlig forventer man, at forbruget af cement på verdensplan inden år 2050, det vil nok stige 2-3 gange. Der vi har kridt, som er det hoved i meget store mængder. Og I kan jo se her i Aalborg-området, der er huller rundt omkring, fordi der har været 5 cementfabrikker gennem tiderne. Nu er der en tilbage, og vi har stadig en stor kridtgrav, hvor vi i hvert fald har reserver til de næste 50 år. Og når det er udtømt her, jamen, så kan vi bare begynde at bryde kridtet et andet sted.